Det er den tid på måneden, og nej, jeg snakker ikke om min 48 timers afhængighed af Counter-Strike. Jeg snakker om Wikis nye EP, a.k.a. Evigt Op. Jeg har ikke lyttet til det her projekt endnu, det kom ud i går. Jeg har glædet mig rigtig meget til det. Jeg kan se, at Tesla er en del af line-uppet på projektet, og det er en rigtig god sang. Så jeg glæder mig til at se, hvad de andre 5 tracks også går ud på. Jeg er jo blevet en Wiki-stan. Hvis ikke du har set mit sappeste review, så kan du se det lige herop, eller også det herop. Jeg kan stadig ikke huske, hvor det er, man skal pege henne. Men ja, Sappeste var fucking sindssygt, og melodier var crazy, og Tesla er god, og High Hver Dag var the track of the year i 2023 for mit vedkommende. Hvis ikke du har set min tierlist, så kan du stadig nå at se den. Den ligger også her på YouTube. Men ja, en ting er helt sikkert, og det er, at jeg er efterhånden blevet rimelig fucking sub-stan, to be honest. Og derfor har jeg glædet mig fucking meget til at lytte til den her projekt. Wiki, Evigt Op, Blaster, første track. Let's dive into it. Blaster, har du så jeg griber min blaster. Derfor jeg sidder hele dagen og tæller mine bands op. Pludselig med fik nogle fans op. Hvad fuck mig gang, ja. Du er nødt til at fuck med min bror, for du fuck på mig, hvad jeg planlagt. Og med det samme, så blev jeg taget lidt tilbage til, da jeg for nyligt fik muligheden for at høre Wiki live. Ikke i Byhaven, men til Tempo Festival i Hillerød, hvor jeg også mødte en masse af jeres søde mennesker. Det var rigtig hyggeligt. Og der spillede han nemlig nummeret Tesla, som på det tidspunkt kom ud den efterfølgende fredag. Og det, som jeg generelt blev lidt begejstret for med det track, det var, at Wiki på de sidste 3 ting, han har lavet, har holdt så meget til at skabe et lydunivers, som sådan er nyt og friskt. Og han taler om alle mulige emner og temaer og alle mulige personlige struggles, som er mega fedt at høre om. Og han gør det mega sejt, og det lyder mega godt. Men han har ikke rigtig kommenteret så forfærdeligt meget på, altså udover at vi sapper vi op og alle de her ting. Han har ikke rigtig kommenteret så meget på, altså han har ikke lavet det her metaperspektiv på sig selv. Og det gjorde han nemlig på Tesla, hvor han altså snakker lidt om, at nu han rent faktisk altså herude og gør det her for real. Og det er også den vibe, jeg får allerede nu på det her track. Det er vildt, at en fyr med så god musik, og kun 4.000 månedlige lyttere, og en fanbase, som rent faktisk er fucking loyal. Han har bare den her position i dansk rap lige nu, hvor at hvis du lytter til ham, så føler du for real, at han er sådan der. Altså, du ved, han har den her mega høje position i dansk rap, men i virkeligheden, så er han bare sygt undergrund. Og det synes jeg er crazy. Han påtager sig den her rolle utrolig godt. Og det gør han bare gennem musikken. Det jeg prøver at sige lige nu, det er også bare, at musikken har taget en drejning kvalitetsmæssigt, som manglede lidt på Zap-drengen, da jeg hørte det første gang for nogle år siden. 2 hjerter var også godt, og Zap var ligesom der, hvor okay, nu har han cementeret sig som en talentfuld artist, og nu begynder musikken at være altså kvalitetsmæssigt så god, at hvorfor er det her ikke bare det største i Danmark lige nu? Hvordan er det her ikke det største i Danmark lige nu? Der er ikke det her undergrund med, mixen er ikke så god, og sangskrivning er lidt whack, og det visuelle image er ikke specielt udarbejdet, eller sådan, det er kantet og ikke finpudset. Nej. Wiki har hele lortet. Altså han har fra ende til anden den gode musik, det fede visual image, en fanbase, der bakker op ham, god kvalitet musik, jeg ved ikke, om jeg sagde det før. Lad os fucking lytte videre, okay? No more talking. Jeg på de piller til jeg er UD. Jeg går til den dag jeg får cancer. Tag en lot, fuck for cancel. Jeg griber min bælte og hiver min cutter, det er jeg skal dance med. Fuck for cancel. Jeg griber min bælte og hiver min cutter, det er jeg skal dance med. Okay, et lille, hurtigt forbigående intro-track. Rimelig standard og rimelig fedt. Altså, ikke så meget der. Lyder godt. Står også på egne ben i virkeligheden. Kunne godt finde på at lytte til det der track, som det bare er her. Jeg glemte at sige, at hele det projekt er produceret af Sonne. Prod by Sonne. Jeg smider hans tag her et sted. Hvis man gerne vil købe et beat af ham. Det ved jeg ikke, om han gør, men skud til små producer alligevel. Ja, okay. Fint og clean. Hurtigt intro-track, under 2 minutter langt. Ikke så forfærdeligt meget at sige til det. Igen bare, man kan bare høre, at kvaliteten er bare landet på det her. Det er så vildt. Det er vildt, når jeg bliver til at understrege med de her små artister. Det er sjældent, at du hører noget på den her skala, som bare lyder
sonisk, musikalsk, så godt som det her gør. Den stil, som han er inspireret af, den stil, som han nok lytter til selv af det her, han eksekverer på den utrolig godt. Og det kommer i øvrigt godt på alle SAP-medlemmerne desuden. Så det er ikke kun Wiggy, der gør det godt, det er også Walter for eksempel. Lad os gå videre til den næste track, Flame Hella Flame. Jeg er ikke inde i den her lingo, men fedt, lad os køre med det. Jeg får faktisk lidt Yeet 2093 vibes. Et af mine yndlingsprojekter fra i år. Selvom jeg ikke taler om international musik, så er det stadig et album, som jeg har lyttet fucking meget til. Fordi Wiggy, han tager lidt den her villain vibe allerede. Altså, du ved, han er lidt... Hvis man lytter til Wiggy, så er det ligesom at gå med Black Air Forces, ikke? Altså, man er op, ikke? Lad os høre, hvad der sker. Flame, hello flame, yeah. Jeg sagde bedre, hvad jeg bang, yeah. Jeg er den bedste i det spil. Jeg kan ikke træde ud, og folk er på mig. Min dame, hun stresser, hun kan på det nummer. De drenge, de laver musik, men bliver kun broke. Min pris ligger op, og man det er 10 før, at jeg kommer. Jeg er på 10 milligram, jeg svæver. Klokker snart, jeg skal du lige nå herovre. En ting, som jeg værdsætter meget Wiggy, det er også, at selvom at vi godt alle sammen ved, hvilken type musik, som Wiggy han laver, så er han ikke bange for bare at sige, okay, men nu vil jeg gerne udvikle mig lidt, jeg vil gerne prøve noget sværere, jeg vil gerne prøve noget nyt, jeg vil gerne prøve at forbedre det, jeg laver i forvejen, og ligesom bredre min horisont. Broaden my horizons. Det ved jeg ikke. Men uanset hvad, altså Flame Hella Flame, det her track er ikke noget, jeg har hørt fra Wiggy før. Altså det er lidt mere derude, ved jeg mener. Altså det er ikke inden for rammen, som vi normalt kender Wiggy for. Det synes jeg er fedt, hvis man virkelig er hardcore fan af rage og hypertrap og alle de her genrer. Jamen, boys, we eating tonight. Jeg tror, det er på at sige. Flame, hello flame, yeah. Jeg sagde bedre, hvad jeg bang, yeah. Jeg er den bedste i det spil. Hvordan skulle jeg falde af, yeah. Min kan de snart ud for den selv, ved jeg venter på den dag, yeah. Bentley, vi tænker eller AMG, vi rolling. Jeg prøver at drømme. En af de ting, jeg også elsker ved at lytte til Wiggy, det er, at hans stemme, han gør bare så fucking meget med sin stemme. I forhold til, man kan synge, og man kan samtidig rap. Det er så flot, og du er så god. Wiggy, han læner sig virkelig meget ind i den her rage-ting med, og at ens stemme bare er et fucking instrument. Altså, han laver de her mærkelige fucking vokaler. Han rapper helt dybt ned, altså pitchet ned med sin stemme, altså naturligt. Og så gør han det modsatte, hvor han går i sådan en nasal vokal bagefter. Og nu er hans rapper han bare helt almindeligt. Altså, det er crazy, hvor åben han bare er for at bruge sin stemme som et fucking instrument. Og det synes jeg er fucking sejt. Det er så cool bare at være altså, så kreativ med det, er det jeg prøver at sige. Hvor skulle jeg være lonely? Flame, vil du hellere flame, yeah. SAB, jeg putte det på min gang, Jeg er den bedste i det spil. Hvor skulle jeg falde af, yeah. Men kan de snart ud for den selv, ved jeg venter på den dag, yeah. Okay, instrumentalen, den har virkelig, virkelig meget... Altså, vi optager. Ja, det gør vi. Instrumentalen, den har virkelig, virkelig meget 2093 vibes. Yeats nye album. Eller nye, det kom for et par måneder siden, ikke? Vokalen ligger så ikke hen i noget sådan 2093 Yeat, men det gør instrumentalen virkelig. Det synes jeg bare fedt. Det lyder fucking godt, så hvorfor ikke? Videre til Vant til. Flame Hella Flame var lidt sådan et rimelig uskyldigt nummer, vil jeg sige. Rimelig stille og roligt. Ikke lige sådan et nummer, som... Altså... Jo, det lyder jo fucking sindssygt, men jeg personligt er mere til den der lidt mere ekstreme, lidt mere hyped Wiggy, a.k.a. high hver dag, melodier. Hvad hedder den nu? Er det også Tesla, jeg tænker på? Hvad er den? Ikke Tesla. Er det jeg tænker på? Ja, okay. Nej, ja. High hver dag, melodier, Tesla. Jo, det er det, jeg tænker på. Jeg er mere til den der lidt mere upbeat, lidt mere energiske Wiggy. Det synes jeg er crazy. Men det er overhovedet ikke for at tage noget fra hans... Du ved, low-key, hans kærlighed, hans introverte del af hans musik, det er også mega sejt, og det er det, der gør ham til en afrundet artist for mig, som man kan lytte til i mange forskellige sammenhænge. Så ja, lad os gå videre til Vant til, og se, hvad der sker der. Ja, okay.
fair. Fucking sådan en superhero landing eksplosion. Fuck. What the hell? Det er måske præcis det, de spurgte efter, som jeg får nu. Shit. Du skal mig reaction her. Jeg er nødt til at have jer. Jeg ser ikke down, og du er ikke værd at være til. Jeg sover ned, så jeg er nødt til at have down. Hun vil godt være sabær, jeg kunne give dig til dem. Louis V på min bag, ja. Du er ikke min eneste, jeg har en bagger. Tråd tilbage og fik min cash up. PV, bare for det shit, når min bror han slipper med en blaster. Nu skal mig reaction her. Jeg er nødt til at have jer. Det der omkvæd er fucking... Lækkert. Det går lige i ørekanalerne, det der. Det er ikke down, og du er ikke værd at være til. Ved ikke, hvad jeg gjorde, men nu mit liv sådan. Og nødt til at være helt nødt for, at det blev sådan. Nu vi fylder venues op, det som vi lever. Og det der bare er så fedt, det er, at altså, det her track, det handler også bare om noget. Det er et perspektiv, det er noget, han føler. Det er noget ægte for ham. Det er noget, han fucking har brug for at tænke over det her. Og bearbejde de her følelser, som han rapper om. Det er crazy. Det er crazy. Den der tosidede mønt af, at både være altså for real succesfulde musikere lige nu i undergrunden, men også det der med at have sådan nogle personal vices, altså nogle dårlige sider af sig selv, som man ikke helt forstår, og som man ikke helt sådan ved, hvad man skal gøre af, men man er bare fuck it, det er det vi gør, agtigt. Og jeg kan se, at mit kamera har virkelig brug for noget strøm, så 2 sekunder. Okay, vi håber på, at det ikke går død, imens jeg optager. Vi lytter videre til vand til. Du skal mig reaction her. Jeg er nødt til at have jer. Jeg ser ikke down, og du er ikke værd at være til. Jeg sover ned, så jeg er nødt til at have down. Ja, okay. Helt klart favorit indtil videre. Meget spændende nummer vant til. Og produktionen igen, super god, super interessant, og spiller virkelig meget ind i Wiggy. Altså det er i rage og hypertrap og trap og alle de her genrer, som det hedder, har et meget sjovt navn. Der tror jeg virkelig, at instrumentalen spiller en lige så vigtig rolle, som vokalisten gør. Det er meget 50-50 i hvert fald, hvor at i noget almindelig hiphop og sådan noget, der spiller rappen måske en lidt større rolle, du ved, den slags. Og der synes jeg virkelig bare, at Prod Sonne her, han gør det rigtig godt. Det er super bemærkelsesværdigt og godt arbejde herfra. Så thumbs up for det. Lad os gå videre til tracket Sage og se, hvad det går ud på. Hey bro, Wiggy shut this shit down, bro. Wiggy up next. Wiggy up next. Sabes det dreng til mit dør. Yeah. Hvornår får jeg en soundbite? Hvornår er der nogen, der laver en soundbite med noget, jeg har sagt om dem? Det er mit største made it moment, tror jeg. Jeg får penge for at lægge min sound, og det er lort, som laver Wiggy han sag. De skal ikke prøve at fange mig på kamera, sådan som jeg har det i dag. Og jeg dripper det down, prater min sko og min bluse med lane. Den her bitch, hun er fan, derfor hun prøver at på mig og min mains. Flame, og så glemmer jeg på den her sag. Hver gang jeg træder ud nu, de kigger på gang. Bases. Lil' shawty, hun fucker mig cum, fordi hun er en fan, girl. Turn en god pige til en danser. Det er en sjov sådan juxtaposition, der bliver puttet her, hvor at på den ene side, der har vi de her fans, som er, sabeste, ligesom mig selv. Og så får vi det her track, som handler om, at okay, det er mega fedt, han er her, men hold kæft for det også nederen, at
lige pludselig så er du noget, som du måske ikke havde regnet med at være, eller måske ikke havde forstået omfanget af, hvad det betød at være. Netop fordi det måske er svært for ham, som han siger, du ved, fuck på en bitch, uden at vide, at hun ikke er fake, og alt sådan noget. Og måske er det svært at få venner, fordi man ligesom er bange for, at alle, du ved, man skal kigge over skulderen, fordi hvem er egentlig real, og hvem er fake, du ved, det er en classic tale, as old as time. Men det er en meget sjov lille måde at putte op på, med at have den her soundbite i starten, og så samtidig have et helt andet tematisk emne, som går lidt imod, hvad den soundbite ellers kunne være brugt til. Så det er meget interessant. Pludselig folk var på mig, da min bas gik op, og tror mig min bas gik op. Jeg får penge for at lægge noget min sang, hørte det lort som der Wiggy han sagde. De skal ikke prøve at fange mig på kamera, og sådan som jeg har det i dag. Det her shit så naturligt for mig, har glemt hvad jeg tænkte, ja. Og jeg flyver så high, glem hvordan det helt plejede at være. Jeg får penge for at lægge noget min sang, hørte det lort som der Wiggy han. Det er så tæt på at være, jeg får penge for at lægge melodier. Men det er ikke, jeg får penge for at lægge melodier. Det er noget andet. Det er så fucking grimt. Jeg kan ikke høre andet end, jeg får penge for at lægge melodier. Også bare en kæmpe fucking slasker, seriøst, det track. Det her nummer er mega fucking fedt. Det kan jeg godt lide. Det giver virkelig lidt mere dybde til det isbjerg, som er Niklas Laumann, a.k.a. Wiggy. Du skal ikke prøve at fange mig på kamera, sådan som jeg har det i dag. Og jeg dripper det down, prater min sko og min bluse med lag. Den her bitch, hun er fan, derfor hun prøver at fuck på mig og min mates. Okay, jeg digger det her fucking hårdt. Og der kommer, altså, jeg har ikke haft opdateret de sorte tracks playlisten. Hvis du ikke følger den endnu, så kan du følge den. Jeg har ikke haft opdateret den endnu, fordi jeg vil ikke gøre det, uden at lige have lyttet til det her først. Men holy shit. Straight up. Seriøst. Straight up. Det næste nummer, det er Tesla, og det har jeg selvfølgelig lyttet en hel masse til. Men fordi jeg ikke har lavet en reaction-video, eller en anden form for video af det nummer endnu, jamen, så lad os tage den her i fællesskab, nu hvor vi hører pladen igennem. Jeg ved, at den er blevet efterspurgt, og jeg ved, at melodier også var efterspurgt, og jeg ved, at jeg ikke lavede det, fordi at jeg fucking havde travlt med at spille CS. Vi går videre til tracket Tesla. Som sagt, jeg har lyttet til det før. Let's see. Jeg ved ikke, let's see what happens. Det giver ikke nogen mening at sige. Lad os se, hvordan det passer ind i rammen af resten af det her projekt. Og det er det her, jeg fucking elsker. Jeg fucking, når Wiggy gør det her, bro, du ved, at jeg turner op, så fuck. Hvis du ikke har stået til et fucking house party endnu, du ved, 5 gutter i en crammed ass gang, og fucking hørt Tesla og melodier og high hver dag, back to back to back, mens I bare har stået blæst ud af jeres hjerner, bror, her, så har du ikke levet endnu, okay? Så har du ikke fucking, du har ikke eksisteret på den her jord, før du har gjort det. Det bliver bare nødt til at sige. Det her track er så fucking godt. Ikke taler om at hænge med dine venner, taler om at tjene penge med dine venner. Jeg virkelig var nede i den kælder, jeg tjener penge på dem og lidt en anden. Jeg tjener penge på at presse den her Tesla. De her euro, jeg hurtigt bare veksler. Gør din drømme dagen til min action. Du sjem på mig, når jeg stepper. Jeg elsker den måde, han siger Tesla på. Tesla. Det lyder sådan helt... det lyder crazy, den måde, han siger det på. Det lyder elektrisk, den måde, han siger det på. Jeg elsker det. Fuck på din name, hvor jeg blaster. Wiggy gået hen og blev kendt, ja. Shit. Bitch, jeg er arrogant, for jeg ved. Jeg er den bedste. Se hvor min penge gik op, da jeg dropper sig bedste. Service, nu vil de hjælpe den næste. Min bror siger, jeg lever mit liv, som jeg har endet af menneske. Taler mig. Og det er også fucking true, at det var ligesom på sappeste, at det skete, føler jeg. Fordi ja, 2 hjerter, ja, sapdringen, alle de her, det er super fint, det er super fint, okay? Jeg ved godt, jeg var en hater i starten, jeg ved det godt. Sådan er det, okay? Nogle gange skal man også lige, du ved, modne sig lidt ind i en genre, før man ligesom kan følge med på bølgen, du ved. Det er, hvad det er. Og jeg står ved de ting, jeg sagde dengang. Men det er sappeste, som cementerede Wiggy som på vej op type beat, okay? Det var også det projekt, jeg dækkede, igen se min video, hvis du ikke har set den endnu, som jeg var fucking glad for det. Jeg tror, jeg gav den 10 ud af 10, eller noget i den stil. Jeg gav den noget sindssygt, fordi at fuck, det projekt var sindssygt. Og jeg ved også, at der var der rigtig mange nye fans, der opdagede, hvem Wiggy han rent faktisk var, optunet ind til den bølge, som han har skabt. Så ja, han har ret i den, og han ved det også godt selv, at du ved, det var der, det skete, og det er fucking true. Jeg kan ikke sammenlignes med nogen. Alligevel, jeg har bare nogle klods. Hvorfor de putter mig i zone? Føler, jeg kunne tage over den klod. Jeg føler virkelig, der er en, der kunne tage noget fra mig. Føler, jeg er god, eller måske noget higher. Det er så fucking crazy wild at sige det der. Altså, det er
så sygt bare lige at sige på et track. Altså, det viser også bare, du ved, hvad han tror om sig selv. Altså, det er sådan en Kanye-type vibe, man får på det her, ikke? Men samtidig, så tror jeg også, at det, der er lidt interessant ved Wiggy, det er, at måske skal man kigge på det igennem den kikkert, der hedder, at Wiggy svinger meget i sådan der, hans følelsesmæssige, sådan, hvad han føler om sig selv. På den ene side, der har han sådan her, Tesla, jeg er højere end Gud, jeg er bedre end Gud, du ved, jeg er den bedste, alligevel har jeg kloner, der er ikke nogen, der rører mig, jeg er for sindssyg. Og så samtidig på det forrige track igen, der har han sådan der, okay, måske er det fucking ligegyldigt at være alt det her, fordi det fucking er nederen, og man ikke kan stole på nogen, og alle er bare fake, og alt det her ting. Og måske det er interessant at tænke over det her med, at er meget splittet om sig selv. Og måske er det sådan, det der også driver ham i et vist omfang, kreativt. Det synes jeg er en interessant tanke. And I'm here for it. At det er bare det, jeg prøver at sige jo. Der er nogle drenge, der vil beef. Vi kan gøre det til utøjer. Hvis der er nogle drenge, der siger, at de er lidt bedre end mig, er der slået lidt flyer. Næste gang nogen fra dansk kun taler på mig, husker min løn højere. Jeg plejer at tage 2 for en fib. Hans løn er højere end min, det er jeg ret sikker på. Det er fair nok. Det er true sagt. Det er true sagt. Så når jeg hater, så bare husk, at Wiggy tjener flere penge på det her, end jeg gør. Okay? Men man kan donere til mig på Buy Me a Coffee, link i beskrivelsen, hvis man gerne vil det. Lige nu det er mere end 10. Bare for de shows, jeg har spillet i år. Min bror, jeg kunne købe mig en bil. Vis mig din punk, hvad der er i. Og ikke hvad du drømmer, der var. Jeg var kun 20, da jeg fik den crib. Du bor hos din mor og din far. Jeg er ikke lige sådan noget lort. Jeg er ikke leje noget shit. Hvis jeg ejer min crib. S.A.B. jeg ejer det shit. Ikke taler om at hænge med dine venner. Jeg elsker den her lille bro der. Jeg elsker den her bro der. Jeg er ikke lige sådan noget lort. Jeg er ikke leje noget shit. Det lyder så fucking fedt. Det lyder så fucking sejt, det må han sige det på. Jeg ved ikke, jeg er meget betaget af det her. Jeg er meget betaget af det her. Det er crazy. Det er crazy. Taler om at tjene penge med dine venner. Jeg er virkelig bare nede i den kælder. Jeg tjener penge på dem og lidt af nærmere. Jeg tjener penge på at presse den her Tesla. De her euro, jeg hurtigt bare veksler. Ja, hvad kan jeg sige? Det er bare et rigtig godt nummer. Sindssygt godt nummer. Vi er ved at være vejs ende. Det sidste nummer, der hedder Fake/Real. Og det handler jo, hvis jeg må tage et gæt, et skud i togen, så handler det jo nok om nogle af de temaer, nogle af de emner, nogle af de fortællingsmæssige principper, som jeg har understreget på vej herhen. Men det er bare et gæt. And that's just a theory, okay? Så lad os se, hvad det rent faktisk går ud på. Hvad er fake? Hvad er real? Det lød så fucking meget som... Hvis jeg ikke vidste, det var fordi han sagde fake, så var det sådan... Så lød det så meget som han sagde... Hvad fanden? Hvad fanden? Hvad fanden? Hvad er fake? Hvad er real? Du kan også godt høre det. Jeg står ikke på nogen mennesker, så jeg lever. Han er fake. Det er hårdt at være herovre. Og hold min cirkel til, så jeg var nu. Og vi gjorde ting på kanten for at tjene penge. Min kaddy på at komme, yeah. Jeg er nødt til at være alene igen. For at mærke mig selv. For at føle min penge. For at føle mig af. Send en hjem ligesom 5C eller 2. Jeg synes, det er interessant, at han laver nogle callbacks til nogle af hans tidligere tracks. For eksempel Alene Igen og Kloden, tror jeg også var nævnt tidligere på en af de andre tracks. Det er meget interessant. Især hvis man har lyttet til dine numre. Så sjov lille callback. Jeg tror, der var en lille sjov buslinje der. 5C og noget med at være 2A eller have 2A. I don't know. Manden kan også godt skrive nogle interessante bars nogle gange. What? Okay, altså, nu snakkede jeg om tidligere, at Wiggy, han, du ved, leger med sin vokal, og godt kan finde på at lægge nogle rimelig crazy ting. Men what? Hvad var det der? Altså, han synger legit bare her.
fake, very real. Jeg stod ikke på nogen mennesker, som jeg lever. Okay, det var projektet. Evigt op med Wiggy. Ja, sidste sang var også fed. Bare lige for at understrege det. Og handlede tydeligvis også om de ting, jeg havde sagt, det ville handle om. Så det var rigtig predictable. Men ja, EP'en her, Evigt op for Wiggy, er 100% en fed skive. Det er der ikke noget at sige til. Det lyder godt. Og det er også rimelig godt sådan rammet ind i altså... Jeg tænkte sådan lidt på, hvorfor fanden er melodier ikke med på den her? Hvorfor er Hej Hver Dag ikke med på den her? Men det ville også have været mærkeligt, hvis de gjorde, eller hvis de var, fordi at de er lidt mere et andet sted sonisk i Wiggys lydunivers. Hvor at det her, jeg forstår godt, hvorfor man har valgt de her tracks, og man har ligesom rammet dem ind, som de nu skal være, i stedet for at tage alle mulige irrelevante singler med på også. Så ja, et rigtig fint projekt her, et år efter Sabbeste, som Wiggy her dropper, og lad mig bare sige, jeg glæder mig virkelig meget til at se, hvad det næste album kommer til at medbringe, og hvilke højder Wiggy kommer til at nå med det her, og det er han i gang med lige nu. Jeg ved, at han har spillet meget live for tiden. Det er rigtig interessant at følge med i, og jeg er 100% fan af, hvad Wiggy han laver, og hvad han skaber her. Det er super fucking fedt. Så ja, hvis du også godt kan lide det, så synes jeg, du skal gå ind og streame det. Så synes jeg, du skal gå ind og følge de sorte tracks. Det er playlisten, som jeg opdaterer jævnligt, mere eller mindre. Og du kan også se, der er som sagt 275 andre mennesker, som også følger den her playlist. Så der er måske noget om snakken, for at sige det sådan. Men ja, det her det var Wiggy Evigt op. Jeg glæder mig rigtig meget til at høre, hvad I synes om det her projekt. Og hvis du har set med hele vejen indtil nu, jamen så tak for at støtte op, og tak for at se med. Og ja, smid en kommentar, hvis du nåede så langt. Og ellers så vil jeg bare sige, vi ses i, hvad end det næste bliver. Okay? Og hvis du ved, hvad det næste skal være, jamen så kommenter det nede i kommentarfeltet. Selvfølgelig. Mit navn det er De Sorte Plader, a.k.a. Theis Holm, og det her det var en Wiggy reaktionsvideo. Tak.